vi i Bremen. Jeg filmede også i går, men Isak har filmet, så hvis I vil se, hvad vi lavede i går, kørte i bil og var i zoo, så kan I se hans video, den linker jeg til sidst i videoen. Ikke? Let's fucking do this, man. Tilbage på hotellet, og nu skal jeg skide. Og så skal vi ned og se fodbold, ikke også, Isak? Ikke også, Isak? Jo, vi sidder med lege dernede af, ja. Okay. Går vi ned og se fodbold? Er du meget her? Nej. Jo. Nå, okay. Det er så tilfældig. Nu har vi set fodbold. Nu går vi op og... Tisser. Og så skal vi ud og... Og så efter det, så skal vi... Sove. Yes. Let's fucking do this. Kan man høre mig? Fucking idiot. Vi er på vej ned til der, hvor vi spiste i går. Uniro. Let's go. Tak for i dag. Tak for i dag. Nu har vi overspist. Åh, ikke slå min mave, så pisser jeg. Tak for i dag. Nu skal vi tilbage på hotellet og hygge lidt. Og så i morgen kører vi tilbage til Dinamarca. Og der filmer jeg. Og der filmer Isak også. Jeg har opladt kamera. Hej hej. Ja. Mine bukser er revnet. Det er slet forkert at filme det. Far, jeg prøver. Nej, ikke pille ved det. Hej, Simo.